Kære Rotary-venner, det er mig en fornøjelse som distriktsguvernør 25-26 at invitere jer til distriktskonferencen den 4. oktober her i Holstebro. I kan opleve vores smukke og levende by, Holstebro. Kom med i musik her. Distriktskonferencen er et af årets vigtigste samlingspunkter for os som Rotary-medlemmer. Det er her, vi mødes på tværs af klubber, udveksler idéer, bliver inspirerende og styrker det fællesskab, der gør Rotary af noget helt særligt. I år har vi skabt et program, der kombinerer relevante og aktuelle temaer, engagerede indlægsholder og god tid til både refleksion og dialog og lidt fest om aftenen og hygge og netværk. Samtidig får I mulighed for at opleve Holstebros stærke kulturliv, gode værtskab og de flotte omgivelser, som byen er kendt for. Men vigtigst af alt, vi skal være sammen, vi skal styrke vores relationer, fejre det arbejde, der gøres hver dag ude i klubberne, og blive klogere på, hvordan vi sammen kan gøre en endnu større forskel lokalt og globalt. Jeg håber virkelig, at du vil være med til at danne rammen om en god netværksdag og en festlig aften her i Holstebro, og uden dig er Rotary ikke det samme. Husk, det starter indenfra. Velkommen til distriktskonference 2025 den 4. oktober. Holstebro.